Velkommen til Institut for Matematik på Aarhus Universitet. Instituttet er i dag hjemsted for tre bacheloruddannelser. Datavidenskab, matematikøkonomi og matematik. Ved hovedindgangen finder du informationskontoret, hvor du kan få hjælp til stort og småt. Rundt på gangene finder du altid farverige og sjove løbesedler fra vores festforening Tågekammeret. Auditorium E er vores største forelæsningssal. Hver dag sidder der flere hundrede studerende til forelæsninger, hvor teorier og beviser bliver forklaret og gennemgået af forelæseren på tavlerne. Og så er det også her, de studerende er til mødes til foredrag, som blandt andet bliver arrangeret af vores festforening. Udover forelæsninger har man som studerende også holdundervisning. Det foregår i mindre undervisningslokaler, hvor man fremlægger opgaver for hinanden, mens en instruktor hjælper til. Vores lokaler bliver også brugt af studerende fra andre institutter, så der er altid liv på gangene. På vores bibliotek finder du fagbøger til studiet og læsepladser, hvor du kan mødes med din læsegruppe. Nedenunder finder du MATLAB, som er et stort lokale, der bruges til gruppearbejde, workshops og MATLAB-timer. Der er en slags lektiecafé, hvor du kan stille spørgsmål til ugens øvelser. I kælderen finder du den meget berømte matematisk kantine. Hver dag køber studerende og medarbejdere fra nær og fjern frokost, kaffe og kage. I kantinen produceres der ugentligt ca. 80 kg leverpostej og dagligt omkring 600 store stykker skærekage. Udover at være et frokost- og mødested for studerende og ansatte i dagtimerne, fungerer kantinen også som restaurant om aftenen. Og festforeningen arrangerer desuden fester og revyer, der afholdes her. Følger du stien bag hovedbygningen, kommer du direkte ind i hjertet af Universitetsparken. I Solgården er der frisk luft og grønne omgivelser. Gården bliver flittigt brugt, især om sommeren, hvor flere studerende sidder og læser og nyder deres frokost. På den anden side af Solgården finder du vores anden store forelæsningssal, Auditorium F, der har plads til 160 studerende. For enden af gangen holder studievejlederne til. Som studerende kan du booke en tid hos dem, hvis du har brug for vejledning. Vandrehallen forbinder instituttets to sidebygninger og fungerer som gang mellem lokaler og auditorier. Her er der plads til at sidde sammen med din læsegruppe og arbejde. Fredagsbaren holder til i vandrehallen med både quiz, spil og andre sjove aktiviteter. Her kan du og dine medstuderende afslutte ugen på bedste manier. Vi glæder os til at byde dig velkommen på Institut for Matematik ved Aarhus Universitet.